you once and I'll tell you twice. I'll be there for you in your paradise. Knock knock, don't be afraid of the wise stuff of night. In my arms of water. Und ich glaub, das Gefühl du das glaubst, wenn mein Herz erfüllt. Oh yeah, ich will immer wieder. Vi er over 100 hjælpere i aften som i aften, og så er vi jo 1500 mennesker inde i teltet i aften, så det er et stort setup, og det kræver et års arbejde. Det gør det.